igennem. Hallo, hallo, 1, 2, 1, 2. Hey, god aften, hvad så? Hvordan går det? Godt at se dig. Det står der vær her i dit værelse. Hvad hedder du? Nå, pyt med det. Du går i første klasse. Jeg var vild med første klasse. Bedste 3 år i hele mit liv. Hele mit liv. Men jeg elsker sport. Rundbold var det bedste, og jeg var den hurtigste på banen. For jeg var bolden. For jeg var bolden. Ikke? Okay. Hvad? Hey, tusind tak. Jeg er hele ugen, og husk nu at gå lige hjem.